Skuespilleren talte direkte faktisk til mig på et tidspunkt og skældte mig ud. det var en ret vild oplevelse. Jeg hedder Liv, og jeg er 15 år, og Jens er min far. Og jeg hedder Jens, og vi kan helt vildt godt lide at gå i teateret. Sjoveste forestilling, det tror jeg, er den der opsang. Den tror jeg bare, det er i hvert fald lige den, du jeg kan huske. Og den synes jeg bare, det er bare den bedste, jeg har set, tror jeg, for jeg synes bare, den var så mega sjov. Det smarte ved at have til en sæson er, at man får hele kataloget, og man vælger det hele. Og det er ret smart. Altså, det er sådan, ligesom sådan overflødighedshornede ting, man kan komme ind og se. Jeg husker, vi var inde og se en monolog på et tidspunkt, som også var virkelig rørende. Fordi den var også bare blevet meget personlig på en eller anden måde. Og det var virkelig voldsomt. Altså, eller voldsomt på den fede måde. Rammen inde på Baggårdsteatret er også bare fed. Og det er en intim scene. Og det er helt klart et plus. Og det virker som om, at folk ikke rigtig helt ved, hvad det er, der ligger lige foran næsen på dem, i forhold til nogle helt vilde oplevelser, som er virkelig store. Det synes jeg, alle de burde komme ned og se på en eller anden måde. Og tage deres børn med.